Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Som altid må jeg gerne efter et like og en kommentar og spørge mig om alt muligt snask. Men først se lige, om vi kan nå de der 200 likes. Det vil være super fedt. Jeg har fået et spørgsmål fra Domino303D, der spørger, om jeg kan lave flere Switch-videoer. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Jeg tror, der kommer meget mere. Jeg har faktisk også fået det her spil. Det kan være, at det allerede, den her serie allerede startet, når jeg kommer så langt. Men Donkey Kong Country vil jeg rigtig gerne spille igennem. Så det kan være, at der allerede er noget på kanalen med det. Lad os komme tilbage, fordi vi skal se, om vi kan finde Keith herinde i auktionsområdet. Og finde ud af, hvordan vi flytter den her chandelure, der står i vejen. Jeg kan ikke snakke med hende over. Jo, det kan jeg egentlig godt. Den her Pokémon vil ikke bevæge sig fra forenden af den her case. Så jeg kan ikke se, hvad for nogle ting, der er derinde. Jeg tror, der er en halskæde derinde. Men hvorfor kan den godt lide en halskæde? Jeg tror godt, den kan lide, hvordan juvelerne glinter. Jeg tror, vi er i stand til at få den væk, hvis vi viser den en anden skinnende ting. Hvad med mine ørerings? Det kan være, den godt kan lide dem. Tusind tak, Emilia. Hey, Sandelur. Hvad med dem her? De er også skinnende. Tja. Og de er ikke gode nok. Tja, tja. Og kan du godt lide dem? Sig tak til Emilia. Hun gav dem til dig. Tja. Hvad er det? Hvad skulle du give hende til gengæld? Jeg tror ikke, Emilia har... Jeg tror ikke, Emilia har givet dem til dig, og forventet, at hun ville få noget igen. Tja, tja. Nå, okay, så du vil gerne takke hende på en eller anden måde? Nå, men hvis du insisterer... Okay, jeg ved, hvad for nogle ting, der måske er smukke. Eller ting, der er lidt kaotisk herinde. Hvis der er noget, der sker, så burde... Hvis der sker noget herinde, så burde du hjælpe Emilia. Okay. Nu, tusind tak, Emilia. Jeg tror, Chandelure er glad for at have øreringene nu. Åh, du... Tusind, det var så lidt. Okay, så Chandelure har simpelthen fået... han kommer nok til at hjælpe os, hvis vi får problemer. Der står, det er en gudindes halskæde, det her. Prøv lige at se, hvor mange juveler der er på den. Jeg tror, den er mega tung, når den er sådan her. Men jeg gætter på, at det er rimelig stor workout for den hals at have den der på. Okay. Siger du noget? Og nu kan jeg endelig kigge på halskæden. Kigger du også efter den? Vi har ikke tænkt os at byde på den her team. Jeg har tænkt mig at gå efter R. Nej, jeg er ikke så interesseret i smykker. Åh, det er godt, så er du ikke en rival. Lad mig give mig nogle tips. Her er nogle tips til at vinde bud. Det vil være godt at tænke på, hvor meget du byder. Der er tre chancer for at byde på én ting. Og du er tilladt at rejse dit bud med tre forskellige måder. 3 millioner, 5 millioner og 10 millioner kan du starte med. Så der er kun tre chancer for at forhøje dit bud. Det er rigtigt, og til at slutte med, så er personen med det højeste bud, der vinder. Okay, nogle mærkelige regler. Det er også vigtigt at vide noget om dine modstandere. Prøv at få så meget information om den som muligt. For eksempel, så er jeg kun interesseret i den her halskæde, så det er derfor, jeg er her. Tror du, du kan spotte dine modstandere nu så? Spørg rundt. Det vil ikke virke. Du bliver nødt til at spørge dem. De vil aldrig spørge dig, hvis du spørger dem direkte. Det er rigtigt, du har nogle gode instinkter. Alle vil have, at de ser, hvad de byder på op tæt på, så dine rivaler burde være i nærheden af displaysene. Tusind tak. Åh, hvad siger hun? Hun havde noget mere. En anden information, der kunne være meget hjælpfuld, det er, hvor mange penge dine modstandere har, og hvor meget de vil betale for en ting. Er det det? Ja, selvfølgelig. Hvis du byder 10 millioner på en ting, og din modstander kun havde 3 millioner, så ville du miste en masse penge. Så kunne du kommet væk med kun at budt 5 millioner. Og selvfølgelig, du er nødt til at byde højere end modstanderen. Det er rigtigt. Hvis der er nogle andre ting, du gerne vil have, så bliver du nødt til at planlægge din bud rigtig godt. Du burde finde ud af, hvad deres personlighed er også. De er måske meget vilde, eller også er de lidt forsigtige, for eksempel. Folk byder forskelligt. Det kommer an på, hvordan de er. Så hvordan kan vi finde ud af, hvordan deres personlighed er? Bare spørg dem. Altså, at spørge dem direkte virker selvfølgelig ikke. Du burde spørge mennesker rundt om dem. Okay. Hvad siger hun her? What's up? Den er meget smuk, den her halskæde. Kan vi vide, om den bliver stjålet? Oh, nej. Okay, vi har ikke lyst til at starte nu. Lad os lige snakke med folk. Har du brug for noget? Jeg hørte, at masken her blev taget for line-uppet. Hvad med hende her? Jeg trykker altså bare igennem alt det her. Det er simpelthen for meget snak herinde om den her ting. Det kan også være, at vi bare skulle byde, og så gøre det. Hvad med dig?
Hun har 10 millioner. Han har 50 millioner, eller hvad? Til at byde på hvad? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Vi prøver at starte den her ting. Jeg gider virkelig ikke snakke med alle dem her. Der er simpelthen for mange mennesker. Det tager mig for lang tid. Kan vi starte det? Yes, vi prøver at se, om vi kan klare det. Må jeg få jeres opmærksomhed i dag, så har vi en helt unik ting. Det er en detektivskappe, som er, der er en berømt person, der har haft på. Den er også blevet stjålet et eller andet sted. Vi er nødt til at prøve at få fat i den. Prøv at tænke tilbage på den information, vi har fået. Okay. Nå, så skal vi alligevel prøve at få dem alle sammen. Ej, vi er irriterende. Nå, det kan godt være, at jeg fejler nu alligevel. For 5 millioner. 15? Nå, det er 15. Any more bidders? 25 millioner. There is still time to bid. Okay, skal vi virkelig gennem alt det her? Aha. Any more bidders? Er der nogen, der byder op? Han sidder bare stille. Han har ikke mere tilbage. There's not much time left. Prøv at sætte 3. Okay. 28. Any more bidders? Vi har jo slet ikke penge alt til alt det her. Var det dumt, det her? 38. Fint nok, så tabte vi den. Tænker jeg også nok. Thank you all for your participation. The auction is over. Gør altså, hvad griner, hvis Pikachu kunne rende rundt med den der. Ej, der var nogen, der fik min kappe. Der er en ny auktion, der skal til at starte. Yes. Okay, det er den opskriftsbog. Vi skulle prøve at få fat på den. Now let the bidding begin. Det var sjovt at prøve at gennemføre det her igen bagefter, men jeg har slet ikke tålmodighed til sådan noget her. Vi skipper 2 bud. Any more bidders? 18 millioner. Okay. There is still time to bid. Okay, hoot. Vi skipper også igen. Any more bidders? Så kan vi komme igennem det her. Hun byder ikke på noget. There's not much time left. Ja. Kan vi så byde 5 millioner? Hvad sker der så? Any more bidders? Ja, 33. Okay, ja, ja. Item is now sold. Ja, vel, ja. Thank you all for your participation. The auction is over. Kan vi komme til det der ærsnask, og så overstå det her? Vi tabte også det her bud. Yeah, it's harder than I thought. Nå, man skal vinde det, men... Okay. Eller hvad? It looks like Keith will be the next one up. Just remain cool. Okay. Stille og roligt. Skal vi spørge om andre ting her? Nej. Any news? Ja, vi trykker bare klar. Jeg gider seriøst ikke det her. Yeah. jeg kan godt lide spillet, men det her, det synes jeg er nederen. Welcome everyone. I have a very special item to offer you. Hvad har du til os? This is the astonishing chemical R. It will draw out the full power of your Pokémon. Not only will R give your Pokémon tremendous power, but it will leave behind absolutely no trace at all once its effects are over. Perhaps some of you in the audience will recall the accident that happened a year ago at Fine Park. That accident was in fact caused by R. Amelia. Yeah, don't worry. I'm getting all of it. All right, Tim. Now. Excuse me. A question. If you use that chemical, is it possible to cause crimes without being caught? Well, of course you could. Oh, that sounds like false advertising, Keith.
What? Tell me who you are! So we meet again, Keith. Now, you're coming with us! Okay, nu har vi ham. Eller hvad? Vi vil ikke lade dig flygte den her gang, Keith. Dig igen. Jeg er overrasket over, at du nåede helt herover til. Vi vil følge dig følge efter dig til enden af verden, hvis det er det, der skal til for at stoppe dine planer. Du taler stort, men hvad kan du i virkeligheden gøre? Din Pikachu kan ikke engang angribe mig, vel? Han driller os. Og hvad så? Vi har ikke brug for nogen angreb for at fange dig. Lad os se, hvor lang tid dit store mod holder. Scar! Scroopy, keep them busy! Whoa, not cool. Hvor er han henne? Okay. Keith løb mod loungen, vi burde følge efter ham. Det gør vi. Okay, lad os løbe efter ham. Og chandelure står klar, eller hvad? Okay, lad os løbe efter ham og se, hvad der sker her. Fang Keith. Det kan vel godt lade sig gøre. I've been waiting for you, detective. What? I want to show you what R can do. Oh, nej, gør noget med Pikachu. Have fun with the Krokorok. What should we do? Oh, that's it. Perfect. Okay, vent på Yorko. Take that! It worked, Pikachu. Good. Now let's get Keith. Yeah. Gøjlet. Noivern! How many tricks does Keith have? I'll see you around, detective. Don't feel bad. You did the best that you could. Oh no. He's gonna escape. Tim, lift me up to the handrail. What? Just trust me. Come on. Okay. Yeah, I'm still alive den her gang. Here I go. Åh, det er et lille stykke, hva'? Hvad var det? Why must you keep getting in my way? Noivern! Noivern! Scroopy! Get over here! Scroopy! Oh, no, you don't! Scroopy! Oh, hvad sker der nu? What are you doing? You're not getting away this time, Keith! How dare you! Let go of me! Oh no! I've got to do something right away! I won't let you escape, Keith! Stop! If I let go, you'll be going down with me too, you know? Guess what? I'm willing to risk that! Oh. Oh, okay. Wow, okay, hvad sker der? Chandelure. Thank you, Chandelure. Oh my gosh, are you all right? Yeah, I'm okay. Thank you for the rescue. You're welcome. Tim, that was great work. That's so cute. Even Pikachu was worried about you. What's she talking about? You shouldn't be so reckless. You scared me. I'm sorry. Okay. Har vi så Keith fanget, eller hvad? Kan han så fortælle, hvor hans far er? Mm-hmm. Well, I'm glad you were able to capture him. Good job, Tim. We really appreciate your help. Thanks to you, the whole R case can finally be closed. I'm ashamed we weren't more help to you, but you brought peace to the city. Thank you. But what about... Ah, you're wondering about Harry. Don't worry, we're still looking. You'll know as soon as I do. I promise you that. Thanks. Hate to disappoint you, but you won't be getting any information out of me. What do you mean by that? How am I supposed to know something about a guy who went and got himself into an accident?
I can't imagine he'd be alive after going off that cliff, though. Don't listen to him. I survived it, and I'm sure Harry did too. Oh, Tim. Go. Take him away. Well, I hope you all enjoy the exciting parade. Don't worry about it, Pikachu. Yeah. We've just gotta wait. No, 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 no. Kan vi så kan finde hans far? We've captured Keith. Now that should close the R case for good. Vi har fanget Keith. Okay, hvad sker der så? Hvad sker der nu? Nu har vi gjort det hele. Tim. Oh. Hey, Amelia. What's up? You all right? I know you're worried about your father. Yeah. But Inspector Holliday's looking into it. That was quite a day we had, huh? Yeah, it sure was. But thanks to you, we finally caught Keith. That's really huge, you know? Oh, come on. You're really the one who was responsible for most of that. Anyway, that's nice of you to say. It means a lot to me. Honestly, I regretted covering the accident at Fine Park. I still do. Why? I guess because of that, the park had to be closed down, and that separated the Pokémon. Just 'cause it's true, doesn't always mean that it should be broadcast. Amelia. I'm happy if I was truly able to help solve this case. Even in a small way. Not small at all. Who knows what would have happened if you weren't there? Oh, you exaggerate. Thank you. By the way, where's Pikachu? That's a good question. I don't know. Oh. The fireworks have started. Wow, they're beautiful. I agree. So beautiful. Taler om fyrværkeriet, eller taler om nogen andre? Who knows? So, do you remember your promise now? Yeah. I promised you that I would retrieve your cells. And I also promised to destroy everything regarding R. And now, I've fulfilled my end of the bargain. No, not yet. Some of my cells are still out there. Somewhere. Really? How do you know that? What do you mean, somewhere? That I cannot say. I can feel them. That is all. Oh, man. I hope you're not one of those tedious types. I cannot allow them to remain in the world. I must destroy them with my own hands. Whoa, calm yourself down. Humans cannot be trusted. I have told you this. It seems you have forgotten that as well. Huh? I never heard anything like that before. Oh yeah, I knew you were the tedious type. I would say that all of you are the tedious ones. I will simplify things. I can simply destroy everything with this. No, wait, wait, wait! You stopped me back then as well. The real you, that is. What? You were the one who told me that the human world could be tedious. Which is why I trusted you to take care of things for me. But now, it seems that there are some humans who can be dependable. Huh? All right. Well, just leave it to me. Okay, så Mewtwo stoler på os. Vi skal finde de sidste ting. Men han stoler ikke helt på mennesker, men det gør han måske alligevel nu. Hey, Tim. Og der er du, Pikachu. Jeg kigger over alt efter dig. Undskyld. Jeg talte lige med Mewtwo derovre. Af hvad? Mewtwo? Så du er i stand til at fortælle den, at du har klaret den ting, du lovede, og fanget skurken og fik fat i R.
Ja, men jeg fortalte den også, at... Altså, det er godt, du har gjort, hvad du har lovet. Nu skal vi bare vente til inspektør Holiday for at få fat i den information om far fra Keith. Tingen er, Tim, det ser ud som, om jeg ikke helt har lovet, gjort alt, hvad jeg har lovet til ham endnu. Hvad? Ifølge Mewtwo, så er vi ikke helt færdige med at få fat i alle cellerne. Hvad? Betyder det, at der er flere af Mewtwo's celler derude et sted? Ja, og vi bliver nødt til at finde dem, før noget forfærdeligt sker. Når tingene er gjort, så lad os se, hvad... for at få tingene ledende, så lad os se, hvad Keith havde i hans rum. Ja, lad os tjekke sammen. Jeg kan ikke helt tro, at der stadig er noget mere er et eller andet sted. Okay, så lad os tjekke, hvad Keith havde på hans rum. Det kan være, at vi kan finde et spor til et sted. Mr. Goodman, jeg har fundet det her i Keiths rum. Please, vis mig det. Det siger, vi leder op til finalen. Lad os lige læse det. Min kære Keith, jeg er meget taknemmelig for din assistance. Min plan er ved at nå den sidste del. Jeg har nu brug for, at du forårsager et større problem, større end nogensinde før. Jeg vil gerne have, at du finder på den mest effektive lokation tid, så planlæg det her godt. Al information vil blive givet til dig, og din belønning vil blive diskuteret som før. Du vil i hvert fald få en stor sum penge. Er du klar på det her? Betyder det her, at Keith faktisk fik ordre fra en anden? Det ser sådan ud. Hey, kig lige det. Der er nogen, der har lavet en underskrift her. Den siger, at der er flere steder, hvor man kan bruge R. Lad os se, hvad den siger. Og omkring de steder, hvor vi skal bruge R. Lokationer med flest Pokémoner sted på de samme sted. En lokation, det er en lokation, hvor, som er en del af et GNN-skydning, hvor de skal lave optage film. Betyder det, at de har tænkt sig at sprede er i et område, hvor der er en masse Pokémoner, og et sted, hvor der samtidig bliver filmet af GNN? Der vil være tre forskellige typer af er, at vi skal sprede. De første to er dem, vi har testet. En, den flydende version af er, og to, den gasformlige er. Den tredje er en ny udvikling, vi har lavet, der hedder kapsel er. Flydende gas og kapselform. De prøver at sprede alle tre. Og hvad står der her? Karnevalsskud-informationen. Disse dokumenter har alle sammen GNN-mærker. Keith må have taget dem med, da han arbejdede på tv-studiet. Det viser, at de har tænkt sig at skyde karnevalet fra. Det ser ud som, at GNN har sat kameraer op 5 steder rundt omkring paraden. Nej, det er GNN, der planlægger de her events, så de kan tage ud og filme for højere seertal. Åh nej, så er GNN-skurkene. Planen er at udgive R og information om, og der er information om, hvordan karnevalet vil blive filmet. Vent, der er noget, der ikke er rigtigt. Vi har ikke besluttet os for, for de lokationer, vi vil filme til karnevalet. Det gjorde vi ikke efter, før Keith havde flygtet fra GNN. Hvad, jeg har noget, jeg har en dårlig følelse med det her. Dokumentet, vi fandt, sagde, at vi vil få alt den nødvendige information, ikke? Hør, hvad du siger. Du forstår det ikke, Tim. Det kunne være, at Keith kendte lokationerne. Ja, jeg tror, at der er en informant hos GNN. Eller en spion hos GNN. Jeg tror måske, det er bedre at ringe til den her mand. Det er måske den her mand, som er ham, der har planlagt alle de her problemer. Mere end en informant, faktisk. Ja, jeg har heller ikke tænkt mig at tro på det, men alligevel. Jeg tror, vi har ikke tid til at være sentimentale, lige meget hvem den her mester, hvem den her ondskabsfulde person er bag det her, og hvem han det viser sig at være. Keith viste sig også at være underligt rolig, efter han blev fanget. Mit gæt er, at han allerede har gennemført de ting, han skal gøre, for at deres plan bliver lavet. Selvom lige meget om det er Keith eller hans allierede, eller ham skurken, der står bag det hele, så er der stadig en, der kan få ære ud i det fri. Det er ikke godt. Vi er nødt til at stoppe dem. Men hvor har de tænkt sig at sprede ære? Hvilken lokation er en del af GNN's optagelsessted? Og hvorfor et sted har også masser af Pokémoner? Og der er note på noten med i dags dato på. Hvad? Du siger ikke, det fortæller os alt, hvad vi har brug for at vide. Hvor vil R blive vist frem? Det vil til karnevalet, selvfølgelig.
Of course. They're planning to disperse R during the parade. That would be a disaster. But how do they have GNN information? Keith shouldn't know any of this. Good question. Could it be that someone inside GNN is working with Keith? Impossible. For now, let's focus on what we can do. Yeah, you're right. I wish we knew where they're going to disperse R. Let's figure it out from the camera locations and the parade route. Baker can get that information for us. Perfect. Sir, could we use your radio, please? Sure. Okay. Okay, så her stopper det her afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. Det er det, Detective Pikachu. Husk efter at like og stille mig et spørgsmål, og så ses vi i næste afsnit. Hvor vi vil være ved, det er sikkert den sidste detektivsag nu, kunne jeg forestille mig. Vi ses. Hej hej.